Ja, så kom vi til Rudkøbing, og hold nu kæft, hvor er det dejligt. Det er sådan Morten Korch-agtigt. Bare ikke særlig lang tid, for snart så skal rytterne. Jeg tror, de kører en omgang på 60 km, og så kører de mod Forborg. Og man kunne godt forestille sig, at der kører et udbrud, og så det ender i en masse spurt. Etappen er 170 km, og vores mand i dag, det vil være Stian. Der har ikke været sådan mange regulære massespurter endnu, men i dag der burde Stian kunne lave en top 15. Så vi prøver at ramme udbruddet, og hvis vi ikke rammer det, så sætter vi frem i feltet og begynder at jagte. Så lad os se, hvordan etappen ender. Vi skal lige være lidt skarpe, men I kan se den her, den kommer ind herfra. Hele det stykke hernede, der vil der være sidevind på. Ja. Så enten så kører udbruddet på vej ud, eller så kører du på vej tilbage igen. Og der er på vej tilbage igen, så har jeg kørt 30 km sidevind, ikke? Både ud og hjem. Okay. Så må vi formode, at det er kørt. Ja. Så ligger en top. Værsgo! Der er kørt 13 mand, og de har cirka 30 sekunder. Vi har Stian Rosenlund med, og det er i øvrigt en rigtig stærk gruppe. Vi håber, at de får det fornødne hul og kan komme ind og køre finale. Jeg tvivler måske lidt på det, fordi det er en stærk gruppe. Der sidder også et par stykker, som ligger fornuftigt til klassementet, blandt andet Tim Teutenberg. Vi ser. Tak fordi I er kommet! Lukas, Pelle, Alfred, vi sidder bag ved jer, hvis I mangler feeling. Kan du høre, hvad jeg siger? Hvad sker der oppe i feltet? Der er stadigvæk ikke et udbrud, der er kørt, og det er derfor, der bliver kørt så pissende stærkt i feltet. Hold nu i deroppe. Og together. 4 rytter, der har slået et nyt hul. Kondi, Ertox, Lotto og så en landsholdsrytter. Stian, jeg er lige bag ved dig med dum. Stian, jeg er lige bag ved dig med dum. Jeg har dunket 200 her. Hvad gør jeg? Ja, for single! Yeah. Anything else? No. Kan man varme? Nej? Ja, kom her. Er det varmt? Ja. Du får lige den der. Tak, tusind tak. Og hvad med kæler? Ah, kæler. Tak. Der er knap 40 km til mål. Vi har et syvmandsudbrud med Stian Rosenlund som en del af det. Vi har 1,45 ind, og sandsynligvis bliver de lukket, men man ved aldrig på de her små omgange, hvor der er lidt flere sving og rundkørsler, hvad ved jeg. Så vi håber på miraklet, at de holder hjem, og det er de 7, der skal køre om palmerne i dag. Så er der 2 omgange tilbage, boys. Stian, vi kører finale. Der er 2.30 ned til feltet. 2.30 ned til feltet og 25,5 km. Ja, her. Så er det finaletid, ikke? Ja. Nærmer sig bunden af bakken nok en gang. Ui, der tager flankæden. Nej. Hurtigt på igen, vægten på igen. Stian Rosenlund.
danske mester, med Storm Ingebrigtsen på hjul. Stian Rosenlund, der igen har svært ved at følge med. Sidste 200 meter for Storm Ingebrigtsen, så kan han række armene i vejret. Det bliver norsk sejr i Faaborg. Storm Ingebrigtsen fra Uno X Mobility, Team Faxe Kondi, herunder PostNord Danmark rundt. Jeg giver en øl i aften. Ja, det. Jamen altså, det var lige ved at næsten. Stian sidder jo i det hug, der holder hjem, ikke? Og som desværre går lidt i opløsning, og Stian løber også tør på kræfter. Primært fordi han var med i det første hug, og Andet hug, og tredje hug, og fjerde hug. ja, Der går jo hvad? 70 km fra udbrud køre. ja, Gennemsnitsfart på 50 km i timen første 2 timer. ja. Der blev kørt stærkt. Så, og små veje, den var også strukket ud. Altså, det var sgu et hårdt løb. Men han døde med støvlerne på, Stian. Det gjorde han. Det er vi stolte af.